Kære elever og forældre. Jeg hedder Stine, og mange af jer kender mig måske som Stine Stop, og jeg vil gerne fortælle jer lidt om mit arbejde med nikotinafhængighed blandt de unge her i Morsø Kommune. Jeg starter med lidt generel viden omkring afhængighed, fordi jeg oplever rigtig mange unge fortælle mig, at de altså ikke er afhængige, og de kan sagtens stoppe i morgen, også selvom de faktisk har mange tegn på det modsatte. Så hvornår er man egentlig afhængig? Når man ryger, eller man tager en skive, eller man tager et hiv af en puff, så optager kroppen nikotin, som snyder hjernen til at tro, at den har brug for stoffet for at kunne klare bestemte situationer, eller for at kunne slappe af eller have det rart. Hvis man bruger nikotin igen og igen i de samme situationer, så er man afhængig. Men man er faktisk også afhængig, hvis man altid får lyst til nikotin, når man er sammen med bestemte personer, eller når man er i et bestemt humør. Der er 4 grene af afhængigheden, som jeg går ind og arbejder med, når jeg skal hjælpe de unge med at komme ud af deres afhængighed. Først så har vi den her psykiske afhængighed, som viser sig ved, at man for eksempel bruger nikotin til at dulme nogle svære følelser, eller ved at belønne sig selv, når man har gjort noget godt, eller man har klaret en opgave. Herudover så har vi den sociale, og det er, når rygning det måske bliver en del af ens identitet, eller man har svært ved at være i bestemte fællesskaber uden at ryge. Det kan fx være til fester. Så er der vane, og det er altså, hvor man bare automatisk ryger, ikke fordi man nødvendigvis har trang til det, men fordi det er noget, man plejer at gøre i den situation. Det kan fx være på gåturen hen i skole. Og sidst men ikke mindst, så har vi det fysiske. Og det, når man mærker fysisk, det kan være et ubehag i form af abstinenser, hvis man ikke får nikotinen. Det kan vise sig på forskellige måder. Nogle mærker uro i kroppen, irritation eller koncentrationsbesvær. Andre kan føle sig sådan triste eller nervøse eller svært ved at sove. Det kan være svært at komme ud af den her afhængighed, men det kan godt lade sig gøre, især hvis man får hjælp til det. Du kan få hjælp i appen, der hedder Quit, eller på det site, der hedder breakup.dk. Du kan også snakke med en voksen om det, f.eks. dine forældre eller din lærer, så de kan hjælpe dig med at finde den rigtige hjælp. I Morsø Kommune kan du også få hjælp af mig, som er uddannet stoprådgiver og som udelukkende arbejder med unge menneskers afhængighed. Her vil du få nogle redskaber og noget støtte til at trappe ned, eller sådan helt stoppe dit nikotinforbrug på dine egne præmisser, og uden du skal gå på kompromis med dit sociale liv og dine fester og hvad du ellers godt kan lide at lave i hverdagen. Du kan opstarte et forløb hos mig, hvor vi mødes nogle gange i skoletiden efter aftale med dine forældre og dine lærere. I et stopforløb får du blandt andet hjælp til at lave en nedtrapningsplan og få ændret dine vaner og håndtere de her abstinenser, der kan komme og komme tilbage på sporet efter et tilbagefald. Jeg kan også hjælpe dig med at få en god dialog med dine forældre, for det kan godt være lidt udfordrende, når man lige er blevet taget i at have en puffbar eller noget i lommen. Hvis du ikke har lyst til at involvere andre voksne, men bare gerne vil have noget uforpligtende vejledning omkring din egen eller måske din venners situation, så kan du møde mig anonymt hver anden torsdag mellem 10 og 11 i det lokale, der hedder Buen her på Dueholmskolen. Du kan også møde mig i undervisningen på 6., 7., 8. og 9. årgang, hvor vi går i dybden med forskellige emner omkring nikotinforbrug. Du eller dine forældre er altid velkommen til at skrive til mig eller ringe til mig i hverdagen. Jeg kan træffes på min telefon eller på min Instagram-side, der hedder Stine Stop. Der er mange fordele at hente ved at kvitte nikotin, mens du er ung. Vores hjerne er nemlig først rigtig færdigudviklet, når vi er omkring 25 år, og det betyder desværre, at nikotin den kan gå ind og lave nogle permanente skader i hjernen i den her periode af dit liv. Det vi fodrer hjernen med, mens vi er børn eller unge, det er også det, hjernen vender sig til og bliver god til. Så hvis man for eksempel spiller rigtig meget guitar, mens man er ung, så vil man også typisk blive rigtig god til det, når man er voksen. Lidt på samme måde fungerer det med nikotinen. Hvis man indtager meget nikotin i ungdommen, så vil man også have en større tendens til at blive afhængig af det som voksen. Mange unge bruger nikotin til at hjælpe dem igennem de her svære situationer som stort pres eller angst eller ensomhed. Desværre så er effekten kortvarig, og på den lange bane så skader det faktisk ens mentale helbred og gør, at man får det endnu dårligere. På den måde så kan man komme ind i sådan en ond spiral, hvor man har brug for mere og mere nikotin for at dulme det her ubehag, man oplever, samtidig med, at man faktisk generelt får det værre at være psykisk. Mange bruger også nikotinen til at gøre fede oplevelser endnu federe, eller gode følelser endnu bedre, for eksempel hvis man er til den her fest. Men igen så har det den negative konsekvens, at nikotin begynder faktisk at være en forudsætning for, at den her fest den er god, eller for at du kan hygge dig ordentligt med dine venner. Så på den måde så ligger det en dæmper på dit generelle humør,
og din evne til at kunne være til stede i gode stunder, uden du har nikotin. Jeg har det her billede med, som viser, hvordan nikotinafhængighed det påvirker dit generelle humør. Så inden du begyndte at ryge, så havde du sådan et nogenlunde stabilt humør, hvor det kørte lidt op, og det kørte lidt ned. Da du så starter med at ryge, så oplever du først en lille nedtur, som vi kan se på grafen også. Og det er typisk, fordi du får en lille nikotinforgiftning, hvor man bliver svimmel, man får kvalme, man kan kaste op. Men jo oftere du prøver det, jo mere vender dig til det, og så bliver oplevelsen federe og federe, og dit humør det føles helt i toppen af skalaen. Men efterhånden, som du bliver afhængig, så forsvinder mere og mere den her gevinst, du får, når du ryger. Til sidst så kan vi se, at humøret det faktisk ligger markant dårligere, end det gjorde før, men du er stadigvæk nødt til at skulle have dit nikotin for bare at holde dig oven vande. Hvis du beslutter dig for at stoppe med at bruge nikotinprodukter, så vil du formentlig have en periode, som er rigtig hård, som vi også kan se på billedet. Dels fordi de fysiske abstinenser er der, men også fordi du har nogle helt fastgroede vaner, du skal have ændret, så du skal have nogle nye måder at belønne dig selv på, nogle nye måder at trøste dig selv på, nogle nye måder at feste på osv. Men når du kommer ud på den anden side, så vil vi altså se, at dit humør det har stabiliseret sig, og du vil igen have det meget bedre, end da du var fastlåst i din afhængighed. Så hvis du vil gøre noget godt for dig selv, for dit mentale helbred, for din pengepunkt, for din krop, så skal du gribe chancen nu, for det værste, der kan ske, det er, at du fortsætter, som du plejer. Rigtig god dag derude.